Vi skal nu snakke med en anonym person, som har haft en blodprop. Vi kalder ham for Anders. Anders, hvor fik du blodproppen henne? Altså, jeg har fået et i hjertet, ja, og så har jeg fået et i mit ben. Hvor gammel var du, da du fik den i hjertet? Det var i 2008, der var jeg 27. Okay. Hvordan reagerede du på blodproppen? Altså, jeg vågnede midt om natten. Jeg havde sådan en mærkelig tryk på brystet. Altså, ja, det var godt nok en mærkelig følelse. Altså, jeg skulle nærmest brække mig, og jeg havde virkelig ondt i min venstre arm. Altså, det kom nærmest som en lyn fra den blå himmel. Altså, jeg troede sgu, det var snaps, som jeg altid gør, når jeg er ondt. Tog jeg et glas mere, fordi det ikke virkede. Tog jeg så det sidste glas, der virkede det ikke. Men i det sekund, der vidste jeg, at der var fandme noget galt. Så tog jeg ud til doktoren i virkelse. Ja, og han vidste hurtigt, hvad der var sket. Så kom der en ambulance og kørte mig ind til Aalborg sygehus. Hvilken behandling fik du inde på sygehuset? Altså, jeg blev indlagt i cirka 7-8 dage, tror jeg nu. Og hvor jeg skulle indtage noget jernafnød hver dag. Og i dag skal jeg indtage noget Maravan hver evig eneste dag. Og cirka en gang hver 3. uge, der tager jeg ind på sygehuset for at blive målt. Tænker du meget på blodproppen nu? Altså nej. Jeg tror, at man skal se på nye ting i livet. Hvis du bare tænker på den blodprop, så glemmer du nærmest at leve livet. Du er nærmest mere bange for at dø, end du er for at leve livet. Har det gjort en forskel i din livsstil? Ja, så jeg ryger ikke tobak mere. Altså, hvis jeg spiser en masse grønne grøntsager og frugter som grønkål og broccoli og rucola. Og samt også mayonnaise, som indeholder K-vitaminer, skal jeg ikke indtage så meget medicin. Hvordan havde din kone det i episoden? Altså hun havde det fandme værre end mig, tror jeg. Hun var så bange hele tiden og så nervøs for mig. Så det var synd for hende. Ja. Tak for interviewet.